Jeg har gjort mig til talsmand for igennem rigtig mange år, at det der med fri heroin skulle vi kunne bruge. Og fri heroin er det jo ikke. Det er jo muligheden for at bruge heroin i behandling, hjælpe folk, der har afhængighed af stoffet, over en ny tilværelse, en ny situation, og gerne i en behandling og en afvænning. Det er jo formålet med det. Folketinget har nu igennem efter 14 år taget sig sammen til, at vi kan bruge det værktøj. Det synes jeg, vi skal gøre her i Odense. Og ved at lave en klinik i Odense, der med lægelig ekspertise kan vurdere, hvem af vores hårdest ramte narkomaner kunne være tjene til at bruge det her, gøre os nogle erfaringer i vores eget land, i vores egen by med, hvem kan vi hjælpe videre til en mere normal tilværelse, end de ellers har. Det synes jeg, vi skal prøve i Odense. Og så er det jo et middel til også at nå ind til nogle personer, som har fået et rigtig dårligt liv. I kan se nogle af dem på gaden, de lever et usselt liv, de er afmagre, de hænger på sprøjten, og de er sygdomsbefængt og ramt på alle måder. De er socialt, de har ingen venner, familien har slået hånden af dem. Det sker i øvrigt for mange af dem, fordi at de jo snyder, bedrager og stjæler og rapser alt det værdi for at få penge til det her forbandede stof og til bagmændene. Og jeg synes, at vi skal gøre en så stærk indsats, vi kan over for de mennesker, som nu hænger på sprøjten. Og jeg vil være tryg ved, at lægerne vurderer de relativt få mennesker, det formentlig vil kunne blive relevant for. Der er også en anden side af det her med, at vi kan bruge heroin i behandlingsøjemed. Det er, at vi kan måske nedbringe de mange tyverier, de mange indbrud, rigtig mange private hjem udsat for indbrud, der handler om, at man skal ind og rapse værdier af en eller anden karakter og omsætte dem på det sorte marked til hælere, for at tjene penge nok til at købe ny og mere stof ved deres bagmænd. Og det er jo en svøbe for vores samfund, at så mange mennesker og så mange husejere skal generes og udsættes for indbrud, og mange har det rigtig dårligt med, at der var indbrud i deres eget hjem. Og jeg har selv været udsat for at få stjålet personlige værdier, min kones ring og smykker er blevet stjålet et par gange endda, og jeg ved godt, hvordan det er at blive udsat for det. Men mit primære formål er faktisk at hjælpe de mennesker, som forskyldt eller uforskyldt, eller på grund af nysgerrighed eller på anden vis, er kommet ud i det her skidt og møg, blevet lokket af det, måske er dem, der sælger skidtet, hjælpe de mennesker på fod igen, og man kan faktisk få et fornuftigt og et godt fungerende liv, hvis man kommer i professionelle hænder og bliver hjulpet. Vi har rigtig gode erfaringer i Odense med narkobehandling. Vi hjælper rigtig mange mennesker. Der er ikke så mange dødsfald mere, og mange kommer i behandling og bliver afvænnet. Det her det er et instrument mere til at hjælpe de personer, de familier, de mennesker til et mere værdigt liv, og så forhindre de skadevirkninger, der er på vores samfund. Jeg vil sige til jer, at det gør ondt, når man snakker med forældre, som har følt sig bragt ud i en situation efter adskillige års forløb, at de må slå hånden af deres barn, enten det er en datter eller en søn. Det er virkelig noget, der fortæller os, hvordan de smadrer og ødelægger familier. Tænk sig at slå hånden af sit eget barn. Det er næsten ikke til at forestille sig, men det er der flere, der gør, fordi de simpelthen ikke magter mere at se på alt det løgn, tyveri og den ulykke, de er kommet ud i. Men lige fra den på gaden, som var inde på at føre til velfungerende mennesker, har vi personer i vores by, som hænger på sprøjten af forskellige grunde. Og så ved vi godt, hvem bagmændene er, bander, rockere og andre, som lukrerer på det her. Og det uvæsen skal vi prøve at bremse så meget vi overhovedet kan. Jeg har ikke illusioner om, at vi kan fjerne det helt. Men her er et værktøj mere i værktøjskassen i indsatsen mod narkoen til gavn for mennesker og byens borgere.